Så er den i gang. Okay. Vi vil gerne fortælle noget om håb. Nu har vi lige siddet udenfor og udfyldt En flyer, ja. Og der, hvis vi er heldige, så kan vi vinde en rejse, så det kan vi godt håbe, vi gør, ikke? det vil være meget fedt. Ja. Men så handler det også om, hvilke rettigheder som soldater de har rundt om i verden. Jeg vidste faktisk slet ikke, at der var regler omkring krig. Nej, det lyder også lidt mærkeligt, ikke? Hvis folk ikke kan blive enige om noget, at de sikkert godt kan blive enige om at lave regler om det. Ja, jeg synes faktisk, det er ret dejligt, at der er regler om krig. Fordi, ja. Men så kan man i hvert fald håbe, at de beholder de regler og sørger for, at de bliver ved med at få endnu bedre regler. Ja. Sådan så. Man kæmper retfærdigt. Ja, og også dem, der bliver taget til fange, bliver behandlet ordentligt. Ja. Det kan jeg godt håbe for. Det vil virkelig være dejligt. Ja. Og så er det skal jeg fortsætte? Så er det jo festuge hernede. Vi håber på, at det bliver godt vejr i morgen også. Ja, og resten af ugen, så folk de rigtig kan komme ned og være heldige måske at finde rejser, eller i hvert fald høre noget om, hvordan Røde Kors arbejder rundt omkring i verden. Tak skal I have.